God aften. Så kom jeg i bad og blev barberet. Det jeg trængt til 2 dage. Jeg har ondt i ryggen. Jeg fandt heldigvis et frisk barberblad. Skal lige have mine briller på. Men jeg er nødt til at vente. Jeg er nødt til at vente med at uploade det sidste video her, fordi jeg har ondt i ryggen. Jeg skal ikke sidde mere nu her. Så der er 5 videoer, som at gå i seng og se Star Trek. Den er 20 år. Og jeg sad mange, mange timer der. Og sad mange, mange timer og lavede noter og skrev mange, mange sider. Og det der nede brugt sidde 10 timer og skrev ting ned. Og min mave er skuldret helt op, jo. Jeg har taget 10 kilo på, jo. Men regningerne er betalt, og jeg har mad og sådan. Der er lidt penge. Jeg har så brugt 700 kroner på min kassekredit og shopkredit i dag. Jeg har brugt 600 kroner på min shopkredit. Eller 100 på min kassekredit. Så hedder 400 af de 1400, men det er så til benzin. Til min gamle mor der. Altså, det nytter ikke noget, at min gamle mor skal vente flere år på, mit liv bliver bedre end økonomi. Det bliver det måske ikke. Hun er snart 80, så bruger hun nogle penge til benzin nu, og ikke om 3 år. Så jeg havde 400 til benzin. Det får hun også, når min YouTube-penge kommer. Ej, når der kommer 2.000 kroner gratis i YouTube-penge, så er der altså også 400 kroner til min gamle mor. Hun har gået og vasket tøj for mig i snart 3 år. Hun har vasket tøj og gjort rent det gang imellem, og hun har også hentet ting for mig. Så. Hun er så den eneste, der så tænker på, hvordan jeg har det, om jeg klarer mig og sådan noget. Så når hun er væk, jamen så er der ikke flere tilbage, så er der ikke nogen tilbage, som kommer og tænker på, hvordan jeg har det, og hvordan jeg klarer mig og sådan. Så. Nej, det er nu ikke noget, jeg sidder som 65-årig om 7-8 år. Og tænker på, nej, ved du hvad, jeg skulle nok have givet min gamle mor nogle penge til benzin, så er hun ikke her mere. Måske. Så skal jeg have nogle penge nu. Så. Men jeg vil nødt til at lægge mig nu. Der er meget varmt og lummer til min lejlighed. Jeg er svulmet sådan helt op. Jeg er nødt til at tage 2 dage, hvor jeg ikke spiser så meget, fordi maven er svulmet helt op. Mave helt svulmer op i ordentligt ryggen. Så jeg må komme i seng